faktisk ikke ud til, hvor meget tilbage i og sådan hoved og hals, når han lå og bølger. De fleste biler også kommet på afstand. Når man ikke får sådan en bil 2, så kan man jo tage en god fangrej 20. Ja. I hvert fald vente til den bliver noget bedre. Så kan der ingen mere tæt på mig. Det er så sjovt, at de stikker bare lidt nedenop op alle vejen. Hvad er det,